velkommen til den her video. I dag skal vi lave en prank på min far. Han er lige gået i bad, så nu kan vi lave den. Og den bliver perfekt. Som, ja. Og der bliver en serie, jeg vil begynde at lave fra nu af med pranks. På alle måder. Så vi går bare i gang. Vi skal lave sådan en prank, hvor vi putter tape på ved døren, når han går ud. Okay, klar. Vi stiller lige her, så ordner jeg det. Og så snakker du til dem. Og abonner hernede i jeres kommentar. Hernede i beskrivelsen. Giv os et like. Måske noget i beskrivelsen. Og tusind tak. Og dem, der har bestemt på. Hej, så velkommen til den her video. I dag er ja. Det er sådan en video, hvor vi skal i land. Han sætter tape på en håndvaske, og så skal jeg tilbage sende den, og så åbner den, og så sender han bare den. Og jeg har fået den her elastikker fra min far, og min far har ikke købt den. Det er, hvem er det nu? Det er en af fars venner, som jeg ved ikke, om det er venner, men nu kommer den skab på mig. Så skal vi lave det. Tak. Ikke med kommentaren. Nu skal vi egentlig bare vente. Skal vi ikke lave en prank på vegan? Vi skal bare lige vente lidt. Vi skal sætte sin kamera op. Okay, klar. Du snakker lige til dem. Så går jeg ned og sidder til kameraet. Så skal jeg bare gå igen. Og så I kan se, I må ikke abonnere på vores kanal. Men abonnere på verdenskanal. For det er vi har. Abonner på Ultras kanal og på Ossers kanal. Nej, kun på Ossers kanal. Vi ser en film lige nu. Han vil have, at jeg skal bygge en ark. Han var til at fokusere på Arktis og redde Arktis. Jeg med, det er ikke min mening. Jeg redder Arktis først. Og så redder jeg farfar, og så, hvis jeg får tid, så bygger jeg. Vi ser en film. Ja. Altså, ved det her fjernbetjeningen? Der ligger andre viser. Det her er Kasper. Det er nu, vi skal gå tilbage. Så er vi tilbage igen. Nu har vi lavet point i kameraet. Nu har været på en film, hvis jeg ved ikke noget. Så man kan ikke se det. Nu venter vi bare. Nu må jeg copy-paste det. De ved, når folk er gode. Jeg skal give et like. Ja. Nu går jeg ned. Det er lige mor, der sagde, nu går jeg. Nu kan vi tage her, hvor man kan se
nogle pegefinger, og det kommer for alle kunne samle sin tvivl til hvert. Ja, jeg ved godt, fordi jeg har sagt det 3 gange. Jeg får det så højt som muligt, og så højt til. Jeg bliver lige en dåsfordel til så. Eller nej, det er en ting. Så nu er den helt klar til gassen. Og så brænder vi ned. Der er noget. Jeg kommer på det. Det er slet, at det går væk. Og vi kan se. Jeg er på en ganske særlig mission. Vil du ikke fortælle os, hvad den går ud på? Gør det, glæder mig. Ja. Lidt for kvinder, så jeg ved. Au, jeg kan lige nede på knæerne. Det er ret svært at sætte op i mit tænder. Men det er faktisk, det er faktisk lidt kunst her. Så mega ud for kanten lige. Au, den står på den lave video. Så bam. Det var kvinder, så der tager sig på andre. Du ved jo, hvis vi ikke hjælper hinanden, jeg mener, hvad laver vi så? Forstår du? Ja, vi er for. Vi er for at sælge lejligheder. Tag nu godt! Så vi gør sådan der, et eller andet hjerte med klirsen. Og det kommer i næste. Vi tog sin hjerte. Så det er den her. Hvad er det, man så den her, man trykker på. Det er mega langt, eller? Jeg vil tage med de øvrige. Nå, jeg ved ikke helt, hvad vi skal sige. Det var flot, Norge. Du klarede det. Hvad skal vi sige? Jeg er snart fødselsdag, så I kan bare skrive i kommentaren. Tillykke med fødselsdagen, hvis I vil. Og vi skal holde det over i huset, og det bliver min ni. Og han er større end jeg. Jeg er kun 5, og han er 8. Er du 5? Jeg troede, du var 7. Han er 5, og jeg er 8. Han går i skole, og jeg går i hytten. En af stokkrupperne. Så abonner lige her. Hvor lang tid kan det tage at komme i sit kostyme? Jeg tror ikke, jeg kan lide påklædningen. Nå, kommer du lige herude? Jeg har en lidt underlig. Sådan, far. Lidt rigtig det hele indspil. Ja, det har jeg også. Er der ikke noget? Hvad skal vi have der nu? Det ved jeg ikke. Når du fødselsdag? Det samme, når mor hun får baby nu, og så bliver jeg storsøster. Og det kommer lige...
skriv lige noget i kommentaren, hvis det kommer for tæt på. Du skal se min Roblox-video, den er rigtig god. Eller hvis du ved, at jeg kan vise, men jeg synes, den er I kan bare blive rigtig. Du sidder så tæt.